Jeg har været nede og fange de her fjæsinger selv, men som du kan se, så mangler de hovedet modsat alle andre fisk, jeg har. Og det er der faktisk en god grund til. Men jeg har selvfølgelig været så heldig, at min fiskemand nede fra havnen, han havde en helt kæmpe fjæsing til mig. Fjæsinger, det er en invasiv art. Vi har masser af dem ude i vores kyster. En fjæsing, den er fantastisk smagsfuld fisk. Den kan skinsteges, den kan paneres, den kan friteres, den kan dampes, den kan ryges, den kan alt. Altså, det er virkelig en Rolls Royce. Lige nu, i den her tid, vi lever i, der er det en skidt fisk, fordi det er en invasiv art, men jeg er ret sikker på, at der går ikke særlig mange år før det her bliver en delikatesse. Det er en fantastisk spise. De her sataner, de er så fucking aggressive, når du fanger dem. Altså, de ligner sådan noget. Det går helt amok. Det minder virkelig meget om folk i københavnske natteliv. Du er ikke i tvivl om, det er en ægte predator, du har med at gøre. Den går amok. Den kaster sig rundt. Og det gør den af en årsag. Så den fjæsing her har en giftpik her. Så har den en giftpik her. Så har den her dræber nogen heroppe, som er... Altså, prøv lige at se den. Hvis du bliver ramt af det her pikke, og det så kommer til at prikke i dig, så gør det rigtig nas. Jeg har ikke prøvet det selv, gudskelov, endnu, men man skulle få fiber og alt muligt, du kan læse om det på nettet. Men fordi at den her fisk er sådan, som den er, og den er så lækker, og den er så alsidelig og kan bruges til rigtig mange forskellige anvendelsesmuligheder, så synes jeg, det vil være synd at ikke at spise den. Jeg ved godt, der er nogen, der tænker, åh, det er giftigt, og det er faktisk slet ikke farligt. Altså, men rigtig håndtering, så er det ret let. Det er ikke fugu, vi er ude i. Det er ikke den japanske fisk, der gør, at du bliver kvalt ihjel i din egen spyt. Det er bare en fucking fjæsing. Meget, meget, meget simpelt. Det er heroppe, den er giftig, og herover er den giftig. Når du fanger den på den fiskestang, så skal der sådan en lang tang, som man kan købe i Biltema, eller bruge en grillpinsæt. Så holder du fast i fiskens hoved, og så slår du på den. Nu er den her død. Så når den så dør, så holder du fast på halen. Og det er vigtigt, at den skal være død, før du rører ved den. Fordi den har det med at sådan... svinge sig rundt. Og så skal du huske på, at giftpikken er stadig giftig, selvom den er død. Så du skal lade være med at lade dig blive prikket af den. Det som jeg gør, når jeg fanger den, det er, at jeg går ind her, og så sætter jeg kniven skråt, som du kan se her. Maven er her. Alle pikke sidder rundt omkring. Og så går jeg ind og simpelthen giver den en ordentlig hak. Sådan. Al din maden kommer med ud der. Den man lige tager og skrabe det sidste af. Den er lidt roven i den her. Herop, der kan man lige tage og skære det her af. Men de var ikke giftige, dem der, vel? Nej, det er kun den forreste, der er giftig, men altså igen, jeg tror ikke, jeg tager en chance, fordi jeg har virkelig læst om den, det skulle gøre virkelig nas. Så nu har vi vores fjæsing, nu kan du røre ved den, du kan snæve med den, du kan sove med den, der sker ikke en bjæl. Det her hoveder, ej, prøv at se, hvor grim den er. Det her, det tager jeg lige og smider i skraldespand. Normalt, ude i vandet, når jeg fanger dem, så lægger jeg dem meget ved siden af som sådan en trofæ. Sådan så de kan kigge på mig, men jeg smider dem altid i vandet, fordi man ved aldrig, om der kommer en lille hunden eller der kommer et barn, som så stikker sig på den. Så man skal altså lige huske at komme af med den. Det letteste måde og det bedste måde at spise den på, synes jeg, det er, nu har jeg lavet fiskefrikadeller ud af den. Hvis du bare lige tager og filiserer den, som alt det andet rundfisk. Sådan. Du kan godt se, at det ikke meget kød, der er, når vi begynder at filetere den. Det er jo sådan en lille fisk. Men vi har fileteret den. Der sidder bitte små ben herinde i midten. Dem kan man fjerne, men hvis du blander dem i en blender til frikadellefars, så behøver du faktisk overhovedet ikke at gøre noget ved den, fordi de bliver pulveriseret, for der er næsten ikke noget i den. Men fileter den sådan her, fjern skinnet, så er det lige til at komme i frikadellefarsen. Ellers, det som jeg foretrækker, det er faktisk at tage dem op. Modsat deres striber, der går du ind, og så laver du bitte små ridser. Sådan her. Når du har lavet det her ridser, og du så pandesteger, skinsteger din, eller manuersteger din fjæsinger, så sker der simpelthen det, at varmen går ind og opløser det her små ben. Så når du spiser den, så kan du ikke mærke den, fordi det eneste rigtige ben, den har, det er faktisk den her, der sådan set sidder inde i midten her, som sådan kan noget, og den kan du faktisk bare trække af. Det er bitte små, der sidder langs rygsøjlen her, som stikker ud herfra. De smelter bare, så de er lige ud af landvejen. De kan også grilles en lille smule marinade, så kan man smide den på grill. Det her fisk, det skal vi altså spise noget mere af. Det er noget, der flækker vores farve. Og fordi at når solen den skinner, og det bliver sommermåneder, så går den ind og kravler op imod vores kyster, ind mod stranden, hvor den så ligger og spiser alle fiskeunger. Så hvis vi skal have nogle fiskeunger tilbage i vores vand, og hvis vi ikke skal træde på den, når vi bader, så skal vi altså lære at spise de her fjæsinger. Og jeg lover jer for, at det her fjæsinger, at den her fjæsing her, den smager altså godt. Den smager fantastisk. Og jeg viser jer selvfølgelig hen over nogle dage her, så viser jeg også, hvordan man laver forskellige retter ud af den, fordi jeg tager ned tit og fisker den nede ved havnen. En anden fisk, der sådan kan være en lille smule farlig at arbejde med, det er en knorrhan, for en knorrhan, den er selvfølgelig lidt større end en fjæsing. Det er dens pikke selvfølgelig.
en drage. Det er, ja, det er knurhanens pigge selvfølgelig også. Og den har selvfølgelig også ude i siderne. De har jo sådan nogle forsvarsmekanismer. Men det er nøjagtigt det samme. Alle rundfisk bliver ordnet på den samme måde. Alle rundfisk, om det er giftige eller ej, så bliver det ordnet nøjagtigt på den samme måde. Der er ingen forskel. Altså det er det samme filetering, som man bruger. Og så vil jeg lige sige, at vi kommer til at gå i dybden med fiskekød og tilberedninger og temperatur og tid og alt den slags og holdbarhed og hvordan det opbevares bedst og alt det. Og der skal vi altså virkelig fordybe os i, hvad fisk kan og hvad det ikke kan. Så jeg glæder mig til, at du kan se den nye video, fordi den bliver rigtig spændende. I de sidste 2 uger har jeg faktisk læst elskidelige fiskebøger, for ligesom at lige genopfriske min viden, men også komme med noget, der ligesom kan bruges konkret til dig, der sidder derude, som gerne vil spise mere fisk. Tak for, at du kiggede med. Jeg håber, du har en fantastisk sommer, som jeg har her på Anholt. Og ej, det er fordi klokken er lidt for mange, vi optager det her. Det er ikke fordi vejret er sådan her, det er meget værre om dagen. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, du får en fantastisk sommer. Ha' det godt derude.